i regionen, at ventetiden er meget længere end de anbefalede 4-6 uger. Vi har set en kæmpe opblomstring i foråret, sammen med hele Danmark blev lukket ned, og folk kom hjem og kunne kigge ud af deres haver og se, hvor vi mangler der lige drivhus, eller carporten vil være en hjælp til bilen, eller vi skal der en overdækket terrasse. Siger afdelingsleder i Plan og By i Holbæk Kommune, Rasmus Urban Damkær. I Odsherred Kommune er ventetiden på små byggesager også meget lang, mens kommuner som Næstved, Lolland og Guldborgsund overholder servicemålet på 4-6 ugers behandlingstid. Krokodillesug i Eskilstrup på Nordfalster har en helt nyklækket verdensrekord. For nylig kom en lille sydamerikansk kaimankrokodille ud af sit æg, og dermed har sugen nu fået unger fra hele 18 forskellige arter.